Ja, jeg hedder Jens Fjelde, og jeg er fængselsbetjent ude på Statsfængslet Kærshovedgård. Samtidig så er jeg forfatter, og jeg er museumsleder også inden for kriminalforsorgen, og jeg har museet ude på Kærshovedgård. Det vi skal tale om i dag, det er 2. verdenskrig, og det er, jeg skrev 2 bøger i Skyggen af Jernkorset og Berlin 1945. Berlin 1945 er min fars SS-dagbog. Og den fik jeg, efter han døde, det vil sige, at han var død. Han døde, da jeg var 14 år, og så en dag, så kommer min mor ind. Jeg tror lige, hun havde grædt. Hun kom ind fra hendes soveværelse af, og så sagde hun, jeg har noget til dig fra din far af. Og så gav hun mig bogen. Den var viklet ind i noget sort tæp. Og jeg åbnede den, og kunne se, at der lå en kuvert indeni, og i den kuvert, der var min fars jernkors. Hans dekoration fra Hitler af og tapperhed på Østfronten. Og så lå der nogle andre papirer i, der lå et kort over Central-Berlin. Og jeg var kun 14 år, jeg havde ikke de store relationer til 2. verdenskrig. Jeg vidste godt, at min mor hun sagde, at din far var SS-mand. Jeg vidste godt, at SS det var ikke værnemagten, det var Hitlers sorte orden, kan man godt sige. Og jeg lagde papirerne og bøgerne ud under min seng til alle de andre frække blade, jeg havde talt ikke derude dengang. Og så tog jeg det først frem mange år efter, og det var faktisk, da jeg kom op på Kærshovedgård i 1980, hvor jeg begyndte at læse i bogen og kigge i bogen, og begyndte på min nattevagter at sidde og indskrive den. Og nogle år efter, så kom jeg i kontakt med en mand inde i Herning, en der hedder Anders Roleskov, og han sagde, det der, det er noget, du skal have udgivet. Og vi gik, og han var dygtig til at lave billeder og sådan noget, og vi gik og tænkte på, hvornår er det rigtigt at fyre den af. Og der mente vi, at år 2000 var årsskiftet for, at vi skulle komme videre. Men en dag, så sender det danske politi 2 mand afsted. Den ene af dem, det er en overbetjent Jersi inden for Københavns politi. Og den anden, hvem kunne det være? Han var kommet hjem med de hvide busser. Han kendte Helge Fjelde. Olof Marscher, han kunne identificere ham og sige, det er Fjelde, ham der. Så de rejser derned, og så kommer de ned på Duborg sygehus, og siger de, vi vil gerne tale med overlægen. Ja, I kan ikke tage ham med, fordi han er så dårlig, han kan simpelthen ikke gå. Han har faktisk lige fået amputeret ben, siger Dr. Kosche. Og det var bare løgn. Og avisen skrev bagefter, at når Fjelde han kunne spadsere rundt nede i Flensborg, så kunne han altså også tåle at blive transporteret hjem til Danmark. Der var bare én ting. Englænderne ville ikke af med min far, fordi min far han kunne tysk, engelsk, fransk og russisk, mundtligt og skriftligt. Ikke for, at han var lærersøn nede fra Lolland. Han havde bare sprogører. Det samme har min søn. Vi kan sende ham 14 dage til Spanien, så taler han spansk, når han kommer hjem. Det går så lyner. Det er bare lige sprunget et led over. Det er mig. Det er lidt kedeligt. Sådan er det. I dag er der mange mennesker, der er tatoveret alle steder. Min far var også tatoveret. Alle SS-soldater var tatoveret. Det var under venstre arm her, hernede under, der havde de tatoveret deres blodtype-nummer. Og så kan man egentlig sige, det var sgu da en smart idé. Men hvorfor man tatoverede SS-soldaterne med blodtype-nummer, det var fordi, hvis jeg siger, du var værnemagtssoldat, og du var SS-soldat, hvem skulle så først have blod? Det skulle han selvfølgelig, han var mere værd end du var. Det er ligesom, når man spiller skak, det er officer og bønder og sådan noget. Sådan er det. Og det havde de jo også i hele deres hierarkiske opbygning. Så han skulle altså først have hjælp, og så kunne du ligge og forbløde jo. Sådan var det jo. Men han gør så det, at han i 47, der stikker han sig af fra englænderne nede på Duborg sygehus, Flensborg. Og så tager han turen tilbage til Kolding. Og op i Kolding, der havde vi noget familie op. Og så en aften, så banker han på døren. Og så siger han, det er Helge, kan I ikke lukke mig ind? Og jo, ved du hvad, skal vi ikke tage for det her overstået, så får ringe til politiet. Og så ringer de til Kolding politi, og anholdelsen af min far foregår ligesom 98% af de anholdelser, det danske politi gør i dag, stille og roligt, uden dramatik, hvor politiet siger, kan du ikke lige komme med her, vi skal lige starte med dig. Jo, så han tager med politiet, og så bliver han først fængslet i Kolding, og så bliver han ført til dommervagten inde i København, og ender i Horsens statsfængsel. Og nede ved Horsens statsfængsel, der havde vi efter krigen en fangelejr for værnemager og frikorpsfolk og gestapomedhjælpere, og det var Store Grunde,
Har du nogensinde hørt om Store Grunde? Nede ved Vejle, der kan I se, der ligger et stort vandtårn. Og der ligger en stor herregård. Og det var Store Grunde. Og Store Grunde brugte man i starten til, da englænderne gik ind i krigen, så forlangt tyskerne herhjemme, at alle englændere, de skulle interneres. Og det var det danske fængselsvæsen, der fik lov til at passe på dem. Og det var englænderne glade for. Da japanerne gik ind i krigen, der skulle japanerne interneres, og da amerikanerne meldte sig også på banen, så skulle de også interneres. De kom hen på en eller anden højskole, Askov Højskole eller sådan noget. Der blev de interneret henne. Men englænderne, de kom ned på Store Grunde, og der var de dernede. Og det var mænd, kvinder og børn, engelske borgere, der var her i Danmark. Tyskerne ville ikke have dem. De bad politiet om, få dem af vejen, vil vi ikke se dem ude på gader og stræder, ind bag lås og slå med dem. Og så blev de bevogtet af fængselsvæsenet. Vi tager en pause. Jeg skal have noget røg. Efter krigen, der oprettede de en veteranforening. Ligesom af danske soldater, der har været i Irak, har gjort dem, der har været i Afghanistan. Modstandsbefolkningen lavede også en veteranforening. SS'erne lavede også en veteranforening, og der var min far med i os. Og jeg kan huske, vi havde en stor herskabslejlighed inde på Frederiksberg, og hver torsdag kom der en bil efter min far. Og det var en sølvfarvebil, og sølvfarvebiler, det var altså bare noget exceptionelt, da jeg var knægt inde på Frederiksberg der. Og jeg sad op på anden sal og kiggede ned, at han kom ned i den bil, og så kørte han, og så kom han hjem sent om aftenen. Den første veteranforening, SS'erne havde herhjemme, den hed Runebryderne. Selvfølgelig, hvad skulle den ellers hedde? Så kom den til at hedde Dansk Frontkæmperforening. Og så hedder den, i dag hedder den Sammenslutningen af et eller andet årstal, det ser vi lidt senere, men den eksisterer stadigvæk. Og den veteranforening, der er mest børn af SS med i dag. Alle de gamle SS'er er døde. Der var en SS-mand her fra Silkeborg. Jeg var hjemme på besøg en del gange, og han hed Svend Larsen, boede ude i Virklund. Og han var ude og holde mange foredrag om hans tid på Østfronten. Jeg ved ikke, om I har hørt om ham. Hans kone var SS-sygeplejerske. Ung pige, som også melder sig til tjeneste og tager med hen til Rusland. Og Demjanskedlen, hvor hele det store slag udkæmpes derhenne. Det er der, hvor der er så mange, der dør jo. Sværborg, han fortæller her i denne her bog, der udkommer for en del år siden. Det er Harli Fode, der er chefredaktør. Jeg ved ikke, kan nogen af mændene, jeg ved ikke, damerne kan nok ikke huske det måske. Men der var et frækt mandeblad, der hed Ugens Rapport. Ja. Der var Harli Fude, der var hans chefredaktør inde. Og en dag så får Harli Fude fat på Sværborg, og så siger han Sværborg, skal vi ikke lave en bog om alt det her? Jo, det kunne vi godt, sagde Sværborg. Fordi man skulle også gøre det, mens tid var. For lige pludselig, så forsvinder tiden, og så forsvinder vi mennesker også. Det her, det er fra Sværborgs bog. Der står her øverst, den sidste kamp i udkanten af Berlin, møder jeg endelig to af de gamle fra korpset. Det er Pivalde, det står for Pionervalde, og Fjelte. Pivalde er løjtnant og leder i en blandet kampgruppe af mandskab, både fra hæren, krigsmarinen og luftvåbnet. Der kæmpes nu fra hus til hus. Det er sgu den bedste krig, jeg har været deltaget i. Her ligger jeg og puter, mens Ivan fiser rundt på den anden side af gaden, siger Pivalde. Og Fjelte har også en bemærkning til de forbandede gadekampe. Man kan fandme ikke have hovedet ud af vinduet ret længe ad gangen, når genboen morer sig med at skyde folk for panden, mener Fjelte. Og her er han så også der. Vi er lukket i en fælde. Civile tyskere har lavet i skøn forening med deres befriere. Efter mig kommer Fjelte, samme behandling, et gok i stålhjelm og et pistolløb i nakken. Her er de taget til fange. Fangekolonnen gennem Berlin. En gammel kone kommer til. Hun løber langs med kolonnen med en spand vand i den ene hånd og et krus i den anden. Og så fylder hun kruset, som hun på skift rækker til os fanger i kolonnen. Vi nærmer os en kirkegård. De er fandme frække, Sværborg. Vi får sgu lov til selv at spacere til graven, siger Fjelte. Den danske humor fornægter sig ikke. Netop som vi ånder lettet op, beordres kolonnen pludselig til at stoppe.
En stor russisk personbil stopper ud for kolonnen, udstiger en velnæret russisk general, efterfulgt af sin adjutant og to mand belæstet med filmsudstyr. 4-5 ganske unge tyskere hentes ud af fangekolonnen og stilles op foran generalen. Og så står der her, jeg håber, skulle ikke, at I også tager maden fra dem, siger Fjelte. Både han og jeg er iført kamuflagejakker. Under dem har vi uniformsjakkerne med SS-runerne. En tysk kammerat hører Fjelte og jeg taler dansk sammen og er klar over, at vi er SS-frivillige. Se at forræve jeres SS-runer uniformen, før I får vrøvl med Ivan. Ivan, det er russerne, skal jeg lige sige til den unge mand, der han, det er ikke sikkert, du ved det. Siger kammeraten, det lykkes for os begge, usæt at forræve kendingsmærkerne af uniformen, inden vi gennes ind på et stort grønt område, en park, formentlig Tiergarten. Og det ligger jo stadigvæk dernede jo. Fjelte mistede sit øje ved Demjansk i 1942. Vi blev enige om, at han skal pille sit glasøje ud og gå til højre. Den russiske læge river min nødforbinding af og kigger på såret. Godkendt, siger han. Gamle sår til venstre, siger han, da det bliver Fjeltes tur. Farvel med dig, Sværborg. Der er sgu for meget sne i Sibirien, til jeg vil med derover, så jeg kaster mig i flod, når vi kommer forbi den, siger Fjelte til afsked. Og det er det sidste, han oplever sammen med Sværborg. Jeg nåede desværre ikke selv at fik talt med Sværborg. Bladene, ja, de begyndte jo at skrive, og jeg begyndte jo også at skrive. Jeg kontaktede SS-organisationen, fordi jeg havde jo legitim adgang. Bare det, at vi er jo den eneste familie, der hedder Fjelte i Danmark. Så da de hørte Fjelte, så sagde jeg, kom du bare, og du kunne bare skrive. Og efter, jeg efterlyste hende der, Marie Ivanovas, hende der lægen der. Og jeg tænkte rent faktisk på at kontakte den russiske ambassade, for at høre, om hun stadigvæk levede der midt i 80'erne. Men så tænkte jeg på, hun har, det fandt jeg så ud af senere, hun har hjulpet flere danskere ud af krigsfangenskab fra Rusland. Andre end min far. Og hvis jeg kontaktede den russiske ambassade og spurgte efter hende, og hun sad på plejehjem, så tror jeg, de havde kørt hende ud i skyldrummet, så hun ikke skulle have morgenmad næste dag. Så har hun nok været død der. Og så kan man så sige, var det den tak, hun skulle have for at have hjulpet de danske frivillige? Det skulle det ikke være. Her er en anden SS-mand, han hedder Gotthard, han er arkitekt, og han er med i SS-organisationen i dag. Den hedder Sammenslutningen af 2. juni 1978. Østerdalen 12, Græsted, det er jo deroppe fra, hvor Lars Løkke kommer fra. Vedrørende Jens Christian Fjelte, skriver han, han skulle nok have skrevet Helge Fjelte. I april-juli, skriver Gotthard til mig, var jeg varetægtsfangen i Blejdomsvejens arrest på grund af min deltagelse i Division Vikings operationer i Ukraine og Kaukasus fra 1942 til 43. På dette tidspunkt var Fjelte indkvarteret samme sted. Jeg har set ham talrige gange. Han bar sort klap for det ene øje, men jeg har ikke talt med ham. Jeg mener, vi havde samme politimand, OCK Jensen, og jeg ved gennem denne, at Fjelte var med og i de sidste kampe om og i Berlin. Jeg vil tro, at vi havde den samme dommer, Tal Jensen. Men han klarede sig, og hvilken dom han fik, ved jeg ikke. Jeg kender praksis, skriver Gotthard. Jeg kender praksis. Da han var i Nord- og Birks retsbygning, må han enten have været bosat i Nordsjælland, eller have været impliceret i en aktion i dette geografiske område, i det gerningssted bestemte retskredsen. Mere kan jeg ikke bidrage med. Venlig hilsen, Gotthard, statsautoriseret ejendomsmaler. Så det var også endnu et bevis for alt mit research af, var han virkelig med i de sidste dages kamp? Ja, det var han. Han løb 200-300 meter fra Hitlers førerbunker. Og helt rigtigt, så var der faktisk to SS-dagbøger. Jeg fik den ene, og min mor hun sagde, at der var en anden en, og det var en restauratør Barkemose, der skulle have lånt ned fra Skelskør af. Barkemose er død i dag, og det er hans kone også. Men jeg kontaktede konen der først i 80'erne, og hun sagde til mig, at herr Barkemose, han har læst bogen, men han har afleveret den tilbage til deres mor. Denne her SS-dagbog, vi kaldte Berlin 45, vi skulle jo kalde den et eller andet. Og Berlin 45, man kan sige, den henleder læseren på, vi ved, hvor vi er henne. Vi er alle sammen klar over, hvad der bliver talt om. Det er en verdenskrigs afslutning. Berlin 45. Et rigtig, rigtig godt navn. Og den bog, den har de afleveret. Denne her bog, den slutter med, at min far er 200 meter fra Hitlers førerbunker.
Og så spørger jeg, hans kone dernede, så siger den bog af min far, at deres mand lånte af min far, hvor begynder den henne? Den begynder med, at din far kommer til en bunker inde i Central Berlin. Og det er jo Hitlers førerbunker. Og det er jo klart, en soldat, han vil altid søge hen til, stillestedet, eller stille, hedder det ikke det? Stillepunkt eller et eller andet. Samlingspunkt, altså hvis der alt går op i røg og damp, så vil man søge hen til hovedkvarteret bagefter. Og det vil min far selvfølgelig også, så han har sikkert været en af de første. Men hvis historiebøgerne skal skrives korrekt, så må det jo ikke være en norsk frivillig, der kommer hen til Hitlers førerbunker først, eller en dansk frivillig, eller en svensk frivillig SS'er. Så skal det være en russer, eller en amerikaner, eller en englænder, for det passer bedre ind i historien. Jeg ved det ikke. Det er bare lige sådan teorier, jeg har haft inde i hovedet. Jeg skriver til en, der hedder Thornberg. Han er også på et tidspunkt formand for SS-organisationen herhjemme. Kære Jens Christian Fjelde, som aftalt sender jeg dig et par kopier af Illums håndskrift. Og Illum, så tænker jeg på en politimester Illum, men det kan godt, man ved ikke, om han har haft noget familie, der har været med. Jeg ser, at de er fra 1952. I øvrigt er det indtil dette øjeblik meget tyndt med de informationer, vi havde håbet på. De to vigtigste vidner, Jonstrup og Svend Ove Pedersen, er begge afgået ved døden, endda for ikke så længe siden. Især Svend Ove Pedersen havde været interessant at få kontakt med, da jeg blev orienteret om, at også han er kommet fri af russisk fangenskab ved hjælp af den samme russiske kvindelige læge, som du nævner i dit spørgeskema. Så hun eksisterede altså, Marie Vanderweisch. Jeg rejser fredag til Valsrode, hvor vi hver anden år har et større træffen. De er kammeraten, der korpstruppen, der Division Nordland og Nederland, Korps Steiner. Eksisterer stadigvæk, de samles stadigvæk dernede. Familier, gamle nazister. Jeg medbringer de spørgeskema, og jeg vil prøve, om der skulle dukke andre kontaktmuligheder op blandt tidligere soldater, som er kommet tilbage fra russisk fangenskab. Aviserne skulle jo heller ikke slægte hinanden noget på, jo. Skriver her. Gestapo-manden, der blev skjult fanget i Kolding. Flensborg-lægen, der skjulte ham, går fri. Politivagten i Kolding fik den 30. juli, og vi skriver 47. Politivagten fik i Kolding for i nat et vink om, at den 28-årige frikorpsmand og SS'er Helge Andreas Fjelde befandt sig hos nogle bekendte i en lejlighed i Kolding. Politiet rykkede straks ud og anholdt manden. Og sådan. Efter anholdelsen i nat i Kolding blev Helge Fjelde, der oprindeligt er kok, afhørt af politiet, som forholdt ham en sigtelse gået ud på, at han havde skudt, eller i hvert fald været med til at skyde politibetjent Marcia, der blev hårdt såret, men overlevede. Fjelde nægter imidlertid hårdnakket at have skudt på Marcia. Det var kriminalsekretær Hindemann, som havde fyret på betjenten, sagde han. Og det gør de jo altid i sådan nogle sager, hvor de så skyder skylden på den ene, så siger det ikke mig, der har skudt, det er ham den anden og sådan noget. Og det kan være svært at se, hvis det er det samme våben, de bruger, med de samme patroner og sådan noget. Så hvem er der egentlig? I går eftermiddags blev Helge Fjelde fremstillet i grundlovsforhør og senere overført til politiet i Københavns Amts Nordre Birk. For så vidt man ved, er der endnu intet foretaget mod den tyske afdelingslæge. Nej, han gik fri af sagen jo. Men det gør læger altid jo. Det har de en vis evne til. Information skriver her. Gestapo-manden i Flensborg. Danmark reagerer ikke den britiske zone i Tyskland. Det var svaret. Beretningen om, at den danske gestapo-mand Fjelde, der blev skjult af lægerne på et sygehus i Flensborg under påskud af, at han var dødssyg, og så fik lejlighed til at gå under jorden, da det danske politi krævede ham udleveret, har fremkaldt en række indlæg fra vrede læsere. Vi har i dag fået et brev fra politibetjent Olof Marcher, den ene af de to danske politifolk, som var i Flensborg efter Fjelde. Marcher, der i sin tid selv blev anholdt og såret af Fjelde, skriver fortsat, at beretningen om, hvad der skete i Flensborg, har været ganske korrekt gengivet i en information og en tilføjer. Sådan. Det viser sig, at englænderne uden videre havde taget den tyske læges forklaring om Fjeldes dødssyge tilstand til efterretning, og da vi konstaterede, at det hele var et nummer, og straks lod det meddele til englænderne, var det 5 dage ikke nok
for dem til at sikre sig Fjelde. Han løb nemlig først 5 dage efter, vi havde været på sygehuset for at afhøre ham. Landsforeningen af besættelsestidens politiske fanger har i anledning af episoden sendt en klage til justitsminister Elmqvist. Kunne det være en far til? Ja. Det kunne det. Jamen, det er jo et stort familiedynasti derinde, så det kunne da meget let være jo. Det skal man ikke glemme. Så finder jeg nogle andre sjove ting her. En anden avisartikel. Og det er fra Herning Folkeblad. Og det er meget interessant, fordi at han har slet ikke haft nogen operationsting i Herning-området i hele Midtjylland. Så hvorfor Herning Folkeblad lige pludselig tager den ind? Men det kan godt være, de har jo haft fjernskrivere dengang, at de synes bare, at det var en spændende artikel. Altså. Men de har ikke fulgt nærmere op på det, for jeg har siddet og læst alle avisartikler fra 1940 til 45. Alt sammen. Der var et pro-nazi-avis, der hed Fæderlandet. Og der stod dødsannoncer i. Og der var en dødsannonce over en SS-mand, der dør, der hedder Bertramsen. Og nederst i dødsannoncen, ham Bertramsen, han dør hen på Østfronten. Nederst i annoncen, der står, hilsen mor og lille Bent. Er der nogen, der kan huske journalisten, tv-oplæseren Bent Bertramsen? Ja. Ja. En anden sjov ting er også, at jeg læste bogen, der blev udgivet af hvad hedder det, Carsten Lindhardt og Leif Davidsen, Dansk Død på Østfronten. Flot billedbog med alle flotte billeder af de danske unge mænd, der var med derhenne. Og der er på en af siderne inde i midten et billede af en dansk SS-mand, der står med et kranie, hvidt kranie, sådan her. Har du ikke set det? Og han står med i hans kamuflagejakke med et kranie, hvidt kranie. Og hans kaldnavn er Balbo. Så står der alias Birkow Lassen. Og så tænker jeg på, ja, Anders Birkow Lassen, han er lige så gammel som mig. Han er født i 1953. Så det kunne jo meget vel være hans far. Så jeg prøver at kontakte Anders per telefon. Det kunne jeg så ikke. Så fik jeg fat på hans Thomas Ejes mor, der levede hun. Og Thomas Ejes mor sagde, jamen det er rigtigt. Men på grund af hans job som entertainer og sådan noget, så er han ikke så interesseret i. Men du kan skrive et brev til mig, så skal jeg give det til Anders, siger hun så. Okay, jamen det vil jeg så gøre. Jeg lagde telefonrøret på, så drak jeg en flaske rødvin og røg 20 grønne luk, og så tænkte jeg på, man skal også acceptere privatlivets fred. Sådan er det jo. Men der var mange mennesker med. Dødssyg SS-mand flygtede fra Duborgs sygehus, fanget i Kolding forrige nat. Og det er Herning Folkeblad, der skriver. Den 28-årige SS- og frikorpsmand Kok Helge Andreas Fjelde, der er sigtet for at have været med til drab, tortur og arrestationer af natten til i går, anholdt i Kolding. Han har i nogen tid været skjult på Duborgs sygehus i Flensborg, hvis overlæge over for dansk politi erklærede, at Fjelde var dødssyg og ikke kunne tåle at blive flyttet, skønt han i virkeligheden ikke fejlede. Fra dansk side blev der sendt en anmodning til de britiske besættelsesmyndigheder om at få Fjelde udleveret. Det danske politi modtog imidlertid det svar, at han var flygtet fra sygehuset efter grundlovsfører i Kolding. I eftermiddag blev han fængslet og overført nu til København. En anden, det bugnede bare med, da jeg begyndte at læse alle de der aviser, så den ene avisartikel efter den anden, så tænkte jeg, det var da helt vildt det der. Danske Gestapo er skjult i Flensborg. Fantastisk afsløring bekræfter mistanke. For nylig fik det danske politi et vink om, at den danske Gestapo-medhjælper Helge Andreas Fjelde var fundet på Duborgs sygehus i Flensborg, hvor han lå døende. Han havde blandt andet lige fået amputeret det ene ben, og selvom han måske ved et mirakel kunne overleve, ville der i hvert fald ikke blive tale om hjemtransport de første 3-4 måneder, og det var bare løgn. De to politimænd, overbetjent Jersi og politibetjent Marcia, blev sendt afsted for at afhøre Fjelde, som blandt andet har deltaget i arrestationer og tortur i Gildeleje. Den ene af politimændene, Marcia, skulle have særlige forudsætninger for at kende Fjelde, da han selv i sin tid var blevet angivet og anholdt og såret af Fjelde. Umiddelbart efter hospitalsbesøget underrettede dansk politi England om, at Fjeldes sygdom var et nummer, og man påpegede, at når Gestapo-manden var rask nok til at spacere rundt i Flensborg, kunne han sikkert også tåle at blive transporteret til Danmark i bil. Man anmodede derfor om at få ham udleveret hurtigst muligt. I går fik det danske kriminalpoliti englænderne svar på den henvendelse. Det gik i korthed ud på, at Fjelde et par dage efter
at danske politifolks besøg i Flensborg havde forladt sygehuset med ukendt mål, og han ikke senere er kommet tilbage. Hvis min far havde været her i Danmark i 1945 ved krigsafslutningen, så var det ikke sikkert, at jeg havde stået her i dag. Og der er en tidligere kriminalassistent, Frank Bøgh, der har skrevet en udmærket bog, der hedder De Dødsdømte. Efter krigen, der henrettede det danske politi nemlig 46 mand, danske Gestapo-medhjælpere, danske Gestapo-håndlanger, de blev henrettet. Og det skete inde på Christiania, det vi kalder, eller det der var Bådsmandstrædets kaserne, anden redang. Der blev de henrettet, der byggede man skydeskuer inde. Og de sad inde på Vesterfængsel, inden de blev kørt ud til pladsen og blev skudt. K.B. Martinsen var en af cheferne også. Han blev også skudt derinde. Dem, der fra Fyn og Jylland, de sad fængslet op i Viborg og rest, og blev kørt ud til Undalslunds plantage op i Viborg. Og der blev de, du nikker ligesom du kender det. Kender du nogen, der... Nej, det gør jeg ikke, men min mand, han ved noget. Okay. De blev kørt ud til Undalslunds plantage, og beboerne oppe i Viborg kunne altid se, når der var henrettelser, fordi så var der lys op til kl. 12 om natten, og så fik de det sidste smørrebrød, og de fik en øl til, og så blev de kørt ud og med bind for øjnene. Nogen ville ikke have bind for øjnene, men det var så Gestapo med hjælp af håndlangere. Og det der siger, havde min far været herhjemme i 45, så tror jeg sgu, at han var blevet kørt med derop. De strengeste straffe blev afsagt der, og blev... Ja. Der var en anden skæg ting, fordi at der skete det efter 2. verdenskrig, da retsopgøret skulle til at foregå og finde sted, der var der trængsel ved håndvasken inde på Christiansborg. Der skulle vaske hænder. Man havde formået at lave et net, der fangede de små fisk, og de store, de slap igennem. A.P. Møller, der havde Dansk Riffelsyndikat, de lavede ting til tyske ubåde og alt muligt. Det blev sprunget i luft, men A.P. Møller blev der aldrig nogensinde klandret eller sigtet for noget som helst. Men man fangede mange af de små fisk. Det er blandt min far. Og den danske jurisdiktion blev opdelt i to lejre, og der er noget ravende galt i et samfund, hvis den ene del af dommerstanden siger, vi vil gerne være med til at dømme dem, og den anden siger, nej, det kan I ikke. Prøv lige at høre her. I har selv opfordret dem til at melde sig, og så laver man et straffelovstillæg med tilbagevirkende kraft. De mennesker kan vi ikke dømme, sagde halvdelen af dommeren, og den anden halvdel sagde, vi dømmer dem. Og de blev selvfølgelig ført hen til de dommere, der gerne ville dømme dem. Og de blev dømt. Så var problemet, hvem skulle skyde de der danske unge mænd? Man henvendte sig til fængselsvæsenet, som det hed. Der hed det ikke kriminalforsorgen dengang. Så henvendte man sig til fængselsvæsenet og sagde, kan I skyde dem? Kunne du skyde en af de fanger, du har gået og passer på, Martin? Nej, det kunne jeg heller ikke. Det kunne du heller ikke. Kan vi selvfølgelig ikke. Så fængselsvæsenet meldte hus forbi. Så henvender man sig til Frihedsrådet, så henvender man sig til det danske politi. Ved I hvad det danske politi siger? Hus forbi, det vil vi ikke have noget med at gøre. Så henvender man sig til militæret. Militæret siger, hus forbi, det vil vi ikke have noget med at gøre. Så måtte de ind i Folketinget, og der sidder jo 179 pladser, og så blev der folkeafstemning om, hvem skal skyde alle de der unge, de der 46 dødsdømte. Og valget faldt så på det danske politi, og det var så dem, der blev sat til det. Og for ikke så mange år siden, der var der blevet lavet en tv-udsendelse om en af de gamle politimænd, der var med i henrettelsesplanetonen, der skød de der danske SS'er. Og han var blevet pålagt tavshedspligt, og han sagde, at det var så frygteligt, at jeg skulle gå et helt liv med det der. Og han måtte ikke fortælle hans kone det, han måtte ikke tale med nogen mennesker om det. Men til sidst så kontaktede han en journalist og noget tv, og så kom det hele ud, og han sad og græd, og det var en frygtelig udsendelse. Men det var hårdt for ham, og, fordi det var det, han sagde. Et er at være i krig og skyde en, der er fjenden. Et andet er at være ansat af staten og få besked på, kan du skyde ham derinde?